Min stærkeste drivkraft for at have en trospraksis som centrerende bøn, det er at styrke mit personlige forhold til Gud. Og det vil jeg helst ikke undvære. Så bruger man et helligt ord. Det kan være så mange forskellige ord. Man kan sige amen, eller man kan sige Jesus, eller man kan bare sige ja. Jeg går hver dag med min Kristuskrans. Det betyder noget for min gudsrelation. Jeg har den simpelthen på hver dag. Og sker det en sjælden gang, at jeg ikke har fået den på, så føler jeg næsten, at jeg ikke er ordentligt klædt på. Og jeg kan rigtig godt lide at have kransen lige ved hånden, fordi på den måde, så hvis jeg møder noget, der for eksempel gør mig angst eller bekymret, jamen så kan jeg lige gribe bekymringsløshedsperlen. Og på samme måde, hvis jeg oplever et eller andet, der er helt fantastisk og dejligt, jamen så minder kærlighedsperlerne mig om den kærlighed, jeg får, og den kærlighed, jeg kan give videre. Jeg beder Gud om den nåde, at alle mine hensigter og alle mine handlinger, både de rent åndelige og de ydre, må sigte mod at tjene og lovprise ham. Faderens og Sønnens og Helligåndens navn. Når jeg laver Lectio Divina, så gør jeg det sådan, at jeg har den evangelietekst, der er til den kommende søndag i katolsk kirke, hvor jeg hører til. Og når jeg har læst teksten et par gange som regel, så mediterer jeg over den. Og det gør jeg ud fra sådan en metode, kan man sige, som handler om at prøve egentlig at leve mig ind i teksten. Og prøve at mærke, hvor jeg selv er i teksten. Prøve at sanse teksten. Så det er sådan en meget, man kan sige, det er ikke nogen særlig intellektuel tilgang til teksten. Det er snarere en måde, hvor jeg forsøger at sætte mig selv ind i den her tekst. Og mærke efter også, hvad den gør ved mig. Jeg går ofte en tur op til en fredet gravhøj, som ligger 10 minutters gang herfra, hvor jeg bor. I starten, der var det at gå derop, det var næsten noget, som jeg sneg mig til. Altså jeg synes, at det var et frikvarter, som jeg måske ikke helt havde lov til, men jeg havde sådan brug for at komme derop. Sidenhen har jeg fundet ud af, at det faktisk er en lille pilgrimsvandring, jeg foretager i 25 år. Og lige fra starten blev jeg utrolig glad for landskabet her. Mit stille sted, det er blevet det værelse, jeg nu har fået til mig selv. Jeg går ind, og så lukker jeg min dør. Og der falder sådan en ro over mig med det samme, jeg træder ind ad døren. Jeg haster ikke med tingene inde i det rum. Og det næste, jeg så gør, det er, at jeg sætter mig på min bedeskammel. Det er blevet min foretrukne måde at være sammen med Jesus på. Der er sådan en ærbødighed i det at knæle. Jeg kan læse et stykke i Bibelen. Det er ikke altid, jeg gør det. Men så taler vi sammen.